Der er gang i mange byggerier i Sønderborg i øjeblikket. Et af projekterne, hotellet langs havnen, skyder lige så stille i vejret. Her kan vi se nogle af billederne, hvor de store kraner er i fuld sving med at bygge det højere. Udover det, så er multikulturhuset snart klar til indflytningen. Der mangler dog lige pakhuset bag ved bygningen. Men må ikke også det snart står klart. Udover hotelprojektet, kollegeværelserne og det nye multikulturhus, er der fuld gang i byggeriet med strandpromenaden. Renoveringen er så småt ved at være færdig. Der mangler cirka 5-6 meter i den ene ende, og i modsat ende måske en 20-30 meter. Men må ikke det snart blive klar, så alle kan få glæde af sommeren og nyde en god spaceretur langs med strandpromenaden. Her ser vi nogle få mennesker, der gik på stranden den dag, vi optog. Men det skyldes ikke mindst den meget blæst, der var den dag. Men nyd disse dejlige billeder fra den næsten færdige strandpromenade.